Goddag. Velkommen til Watch Dogs. Der er mange, der har forventet at se det på min kanal, og ja, nu fanden skal I da se det, nu skal I da have det. Jeg har spillet det her spil i et par timer, og så tænker jeg, hvorfor fanden har du ikke spillet det mere, mand? Du har haft det i ikke mange dage. Ja, det kan jeg godt forklare rimelig nemt. Vi kan lige starte med at gå ind og kigge på grafikken her. Det står sådan rimelig fredeligt, og det samme ind i den anden. Jeg har sat den på høj, og det har jeg gjort, fordi at, ja, den kan simpelthen ikke tage det på ultra, så jeg vil godt prøve at sætte den op på ultra. Godt, anvend. Kom tilbage. Fortsæt. Lad os se en gang. Jeg har fået min Watch Dogs maske på, som I ved, så var jeg inde til det der unveiling af spillet inde på Klub Rust i København, hvor der var nogle PS4-konsoller, og nu ryger min popfilter helvedes til, hvor man kunne se og prøve spillet, inden det blev released dagen efter, godt nok. Nu er mit popfilter gået i ged. Det var det irriterende. Det var da rimelig træls, sådan midt i det hele. Men der var jeg inde og prøvede det på PlayStation, og det så fedt ud, og det kørte godt og sådan noget. Og så fik jeg det med hjem til computer, fordi de tænkte, de ville teste eller et eller andet. Og nu sidder jeg så og prøver det. Og jeg må ærligt erkende, er Watch Dogs pengene værd? Det ved jeg ikke. Det står på ultra lige nu. Så hvis jeg lagger det lige en lille smule lige i starten, og sådan set hele spillet. Altså, jeg har et par ting at sige om det her spil. Et par ret mange ting. Altså, der var meget hype om det her. Det har været under lanceringen. Jeg har været 5 år, tror jeg. Du skal fandme gerne gå på titlen, Kelly. Men at vi ser, det virker skide godt. Altså... Ved en fejl kan man så springe mig selv i luften. Det er min egen skyld. Det er ikke spillet. Men der er et par ting med det her spil. Først og fremmest, når du skal skyde folk. Det kan blive protest en gang. Altså, udover at det kører sådan forholdsvis skod, altså rimelig ringe, vil jeg sige i hvert fald. Vi kan lige prøve at se våben her. Når jeg kigger rundt normalt, så kigger sådan fremmed fredet rundt. Når jeg så zoomer ind, så er det som om, at det hele bliver sådan lidt mere, mere træt i det, som om det er sådan en sok, man prøver at holde musen på eller andet. Det er sådan lidt underlig følelse, når man prøver at skyde folk, og det er lidt ked af. Ikke tilgængelig. Nå. Det er jeg faktisk lidt ked af, at det er sådan, når man prøver at skyde folk, at det er sådan lidt, det er ligesom om det hele bare bliver sådan lidt, altså nu bevæger musen, ikke, der er sådan lidt, ligesom om det hele bare sejler rundt, altså prøv at se, det kan I selvfølgelig ikke se og fornemme, men I kan ikke se musen, men i forhold til min mus, I kan godt se, hvad jeg mener, ikke, det er ligesom om, at det sejler sådan efter, som om at spillet bare prøver sådan, når han drejer den vej, så kigger vi derover et eller andet sted, det er virkelig øv, at det ikke er lidt mere skarpt. Når man prøver at skyde folk på lang afstand og sådan noget, så er det rimelig svært sådan her. Så er der selvfølgelig også en anden ting. Det er grafikken. Det har været meget hyped, og de har snakket med om, at det skulle være så sygt grafik, og det overgår det next gen, og det overgår dem, og de bruger det der DreamWorks grafikkaløjse fra Nvidia, og det er også derfor, der aldrig kommer til at køre på AMD-kort, hvilket jeg synes er lidt synd for dem, der bruger AMD-kort. Men de bruger noget, der hedder DreamHacks Animations, som Nvidia har opfundet og inkomplementeret i spillet, og så må jeg diskutere, om det er en god ting. Det er meget god ting til at smadre AMD-kort, men jeg synes, det er lidt synd. Men vi kan prøve at køre en lille tur her, altså noget der er blevet hakket meget ned på i det spil her, det er jo kørslen. Og guderne må vide, hvorfor. Bilerne, lydene i bilerne, er selv om jeg slipper speederen, synes jeg stadig det lyder som om man har trykket på speederen. Det er meget ringe lavet lydene til bilerne, og den måde man kører på er også rimelig ringe lavet. Jeg kan ikke mærke det godt lige nu, jeg kan stadig lave sådan nogle sindssyge manøver her, uden at komme helt ud af skide og sådan noget, det synes jeg. Det er lidt synd, fordi når det regner, så plejer det at være sindssygt glat, og det plejer at være svært at styre en bil. Lige nu går det rimelig godt, synes jeg, altså det er ikke ligefrem svært at styre, på trods af at køre rundt, banke ind i ting. Men det er bare fordi, jeg spasser til at køre, det er ikke noget, I skal tage. Jeg synes stadig, det er nemt at manøvrere. Og jeg kan huske, fra andre spil, jeg har spillet, der er det rimelig svært at køre bil i regnvejr. I det her spil, der er det sådan forholdsvis nemt. Bortset fra at det, så synes jeg, at det er lidt ringe med bilerne. De er ikke så nemme at manøvrere, eller det er de, men de manøvrerer på sådan lidt, igen, lidt mærkelig måde, og det er meget urealistisk, når man kører dem. Det er faktisk ligesom Saints Row næsten, hvor du ved, når man kører, så er det bare sådan noget psykobuggy shit. Men jeg kan bedre i den måde GTA-biler manøvrere på, det er mere livligt. Vi kan prøve en anden ting. Hvis jeg nu lige fuldt smadrer ind i en bil her. Det er en god kammerhånd, det er ja. Altså, vi mistede forkofanger. Men det var også det. Okay, den ene lygte sidder en lille smule skævt. Og det er jo sådan, det er jo det. Men jeg synes bare, at når man kører ind i ting, ikke også? Altså, de smadrer sgu ikke særlig meget, de biler her.
Det er nogle rimelig heftige biler, jeg ved ikke, hvad de er lavet af. Lavet af titanium, eller hvad det er, men der skal i hvert fald meget til at smadre sådan en satan. Jeg vil lige prøve at tonse en masse ting. Det var sådan en ting, jeg kiggede på til, til Unveilen, der kørte jeg rundt i bilindene på PlayStation 4. Okay, jeg kunne bare ikke påkøre den der. Og køre rundt nogle biler og prøve at se, hvor meget de kunne tage, inden de gik i stykker. Ja, de kan tage en hel del. Lige nu er forklappen røget af. Man kan også diskutere, om der er særlig meget sådan at kigge på det dernede, når man tænker på, det er et next gen game. Jeg synes, alting ser sådan lidt kedeligt ud. Vi kører på ultra lige nu, så grafikken burde jo være fuldstændig super, ikke? Men jeg synes bare stadig, det ser så livløst ud. Det er helt vildt. Jeg synes ikke, der er vildt meget tekstur i den kofanger på nogen ting. Det er der faktisk ikke i hele bilen. Hele bilen ser sådan lidt slatten ud. Det eneste, man kan sige, der er sådan nogenlunde liv i, det er kofangerne. Ellers så er der sådan set ikke det store liv i den. Teksturen all over. Ja, det var meningen, det skulle have været next gen at se på og sådan noget. Alting bare skulle have været psykolækkert, ikke? Men når man kigger på den her murstenstekstur, ikke? Det ser meget, meget, meget ringe ud. Er du ved mig? Det er det der på ultra, det ser rigtig, rigtig, rigtig ringe ud. Jeg forstår godt, at man spiller et open world game, så skal det selvfølgelig være begrænset, hvad grafikken er. Det her ser faktisk meget lækkert ud lige her. Der er lidt genskin i nogle af murstenene og sådan noget, kan jeg se. Hvis man kigger på den mursten, der er lige der. Der er det genskin, når man kigger rundt. Men det er også svært at sådan cirka ved det. Graffitien, den ser lidt slatten ud. Det der er noget, jeg kunne have malet paint, det der. 911, please state the nature of your emergency. Tak. Jeg synes ikke, det er så fedt, som de havde lovet. Altså, det blev hypet så meget op, så tænkte jeg også, så er det okay at have høje forventninger jo, hvis de hyper det så meget op, du ved. Hold nu op med at ringe til politiet. Tak. Bilerne her, prøv at se den bil her, ikke? Er der noget glans i lakken? Noget som helst, der kan sådan... Jeg synes bare, at de ser bare lidt døde ud. Der er der en lille smule glans, der kan du se det. Og man kan se dråberne lande på, det ser faktisk meget lækkert ud. Ellers så synes jeg bare ikke, de ser så skide virkelig ud. En anden ting er menuerne. For at komme ind i menuerne, så skal man trykke på sin midterste museknap, og så styrer du med musen. Altså man bevæger musen rundt for at kigge herinde, ikke? Den her menu, online kontrakt app, den tør simpelthen ikke gå ind i, fordi jeg kan ikke komme ud af den igen. Jeg kan ikke komme ud af den. Når jeg først er gået ind i den, så er det bare tough. Så bliver jeg nødt til at lukke spillet, og så før jeg kunne spille videre, fordi jeg kan simpelthen ikke komme ud af den menu. De andre menuer kan jeg sagtens komme ud af ved at trykke på escape, men ikke den der. Det tillader simpelthen ikke at gå ud af den, og det synes jeg er lidt surt. Det er også en lille bug. Udover grafikken og køreegenskaberne og skydeegenskaberne, så synes jeg heller ikke, at det der menusystem er så skide godt lavet på nogen tænkelig måde. Jeg synes, det er lidt buggy. Og det skal jeg nok vise jer til sidst i episoden, at jeg kan komme ud af den. Lige nu skal jeg lige slippe efter det politi her. Hack nogle lyskrydser sådan lidt. Eller hack broen. Ej, hvad fuck? Kom de kraftedme igennem? Den ene gjorde det i hvert fald. Piss. Politiet er stadig lige røven på mig. Man skulle tro, at de snart er givet op. Men nej. Hvorfor kører den ned? Kører op. Godt, der kunne bilen ikke følge med. Det er meget lækkert. Men ja, altså... Jeg synes ikke, grafikken er så god, som de har sagt. Og jeg synes ikke, at FPS i det her er særlig godt. Altså den måde, du skyder folk på, og den måde, du sigter på og sådan noget. Jeg synes ikke, det er så skide godt lavet igen. Men igen, det er heller ikke, måske heller ikke det spil her går ud på. Det her spil går mere ud på at hacke ting. Og sådan noget. Og være sådan snedig og access alle mulige kameraer alle mulige steder. Og for eksempel det kamera, der sidder deroppe. Vi kan lige prøve at gå i multi-profiling mode her. Så nu er vi inde i et kamera. Og så kan man gøre det, at man siger, okay, nu vil jeg gerne... vi vil gerne et eller andet. Vi vil gerne have det der kamera i stedet for. Så gør vi det. Det vil vi kigge lidt rundt. Vi kan se, at vi kan hacke porten her, og vi kan kigge det kamera, der sidder derovre, hvis vi har lyst til det. For jeg betænker, så er det så også et kamera derovre, vi kan kigge i. Og dernede sidder der et kamera, og vi kan sætte de der vejschikaner til at køre op. Vi kan også profile den mand der, og se om han er psykopat, eller hvad han er. Det er også meget lækkert at vide, når man sådan hacker rundt og ser, hvad folk er. Jeg kan så ikke se mig selv, fordi jeg eksisterer ikke, og det er meget fedt, at Codex ikke kan se, hvem man selv er. Det er meget fedt lille detalje. Uh.
det kan jeg ikke se. Jeg kan ikke se adgang. Jeg kan ikke se, hvem det er. Eller hvad det laver. Der skal jeg op og låse op for et kontroltårn. Og der står oppe i hjørnet, for adgang til online kontrakt af dem. Den ligger her. Og som sagt, jeg tør ikke gå ind i den, for jeg kan ikke komme ud af den igen. Og det er lidt surt, fordi det er sådan set der, jeg skal ind for at kunne starte spillet. Så det er lidt noget pis. Fremskridt. Hovedmissioner. Er der en sidemission? Gennemføre en kriminel konvoj for at låse op. Gør det hurtigt skift. Ja. Missionstræet, det ved jeg ikke lige, hvad er det der er derovre forresten. Det kan vi lige gå og kigge. Man skifter våben på midterste musknap. Man hiver våbnet frem, og så har man et par våben, man kan skifte imellem. Og den kan du se her. Jeg har den der klods, og den der klods, den der klods. Der ligger våben, og dem kan jeg skifte imellem sådan hurtigt. Som for eksempel her. Skifter til lydløs. Skifter til stort gevær. Og skifter til... Hvad er der ikke normalt pistol også? Et, to... Nej, det er der ikke noget. Men der kan man gå ind her, så kan man vælge, okay, nu vil jeg gerne have en anden. Så scroller man på museknappen og siger, okay, jeg vil gerne have en Uzi der. Og så herover i, der vil jeg gerne have, det kan jeg ikke have andet end havlgeværet. Det er lidt surt. Jeg gerne have med lyddæmper. Og så er der XMG og mine lyddæmper igen. Men altså selve den måde, man skyder på, det er så sgu ikke. Det er fordi, det er som om, der er noget, der holder igen på min mus, når jeg skyder og prøver at dreje mig. Jeg ved godt, at det er rekyl og sådan noget. Men det ødelægger bare oplevelsen af at skyde med våben lidt, at der er sådan en mærkelig kraft, der prøver at holde ens våben igen. Man kan ikke bare lave sådan en spongolas turnaround shit, bare gå amok. Hvad med ikke slaget til politiet? Er der en hurtig bil, vi kan få? Jamen altså, der er, ja, det ser fedt ud. Der har de lagt nogle kræfter i det der grafik i hvert fald. Det ser rigtig, rigtig lækkert ud. Det kan man ikke klage over. På ingen måde. Bilerne ser stadig lakken ser død. Så kigger på bilerne, jeg synes, altså, ja, vinduerne ser flot ud, men det er bare lidt som om, de ikke gider lave det færdigt. De har taget sådan, ja, okay, og så træerne. Det værste, det er træerne. Vi lige tage en kigger på dem. Jeg ved godt, jeg er meget kritisk i dag, men jeg synes bare, at det er jeg ret til, fordi jeg vil sgu gerne have, at I kan se lidt af det også. Prøv at se træerne. Ja, det ved jeg godt, det ser måske ret godt ud og sådan noget. Jeg synes bare ikke, det er, hvad jeg havde forventet. Altså, det samme med græsset her. Jeg synes bare, at alting ser dødt ud. Undtalt jorden, der er lavet rimelig godt asfalt og sådan noget. Der er den der lækre glans i. Så man rigtig kan se det hele og sådan noget. Det kan jeg godt lide. Jeg synes jeg sgu ikke. Jeg synes ikke, det er så imponerende, som de sagde. Men jeg håber da, at de får optimeret i hvert fald det der med menuen, så jeg kan begynde at spille det sådan rigtigt, fordi alle i det sidder ikke kan komme ud af den menu. Og tænke, jamen du har ikke trykket på alle knapperne, gæk, du er en faggot. Nej, jeg har trykket på alle knapper. Jeg sidder på min tastatur, trykker på hver evig eneste knap, og jeg har ikke formået at komme ud af den skide menu. Solen ser også rigtig lækker ud, det kan jeg også godt lide. Det er en meget lækker detalje også. Det har de også gjort ret godt. Der er slappet af med de biler. Bygningerne. Ja, man ved det ikke helt. Man skal kigge lidt nærmere på dem. Der var den modsningsbygning førhen, jeg omtalt. Men hvad med dem her? Blev jeg ikke lige kørt over en lastbil der? Wow, lag. Jeg ville ønske, jeg kunne ramme nogen, men altså, jeg er rimelig god til FPS. Til alle FPS-spil, stort set. Og det her, det er bare sådan... Nej, it's never good to work. Jamen, så er vi ude at spille igen. Din berygthed, sigtigt, fuck you altså, alt det der lort der. Well, someone's taken an interest in me. Fixers are mercenaries, they work for a paycheck. Someone's issued a contract. Prøv at åbne det her. Og der kan jeg ikke se noget om. Det kan være, fordi jeg er en bydel, hvor der ikke er, hvor jeg kan låst op for det nu. Kan man lave en hurtig rejse? Hurtig rejse mellem stationer. Det vil jeg gerne. Hvordan gør jeg det? Skjult oplysning til for højdepunkt. Ejner dig navigere. Jeg vil gerne hurtigt rejse. Udfors byen. L2. Så skal jeg finde tog nede af mig selv. Jeg står der, der er et tog der. Godt, så tager vi toget. Men der har været meget kritik af Watch Dogs, rigtig meget kritik, og det er et nyt spil. De har brugt 5 år på at lave det. Hele 5 år. Og først så skulle det jo komme ud, og så blev det udsat helt vildt, og så skulle det komme ud igen alligevel og sådan noget. Altså,
Jeg synes, det er lidt synd, at det ikke er bedre. Det skulle være det nye GTA, og det skulle sådan rule over GTA, og alle de andre spil med open world og sådan noget. Jeg synes bare, det er lidt synd, at det er så. Det er også lidt dårligt optimeret. Altså, jeg kører med 2 780 Ti, og jeg oplever sådan punktvis lag. Og det burde man ikke have med grafikkort, der har over 6000 CUDA-kerne til sammen. Det er lidt ærgerligt at opleve i sådan et spil her. Man burde næsten regne med, at man kunne køre det sådan nogenlunde ordentligt med en 12-kerne Intel eller sådan noget, men det er ikke altid, man lige skal håbe på det. Altså, det er det sgu ikke. Det mener, vi kan hurtigt rejse et eller andet sted. Var det her? Og tilgængelig under forfølgelse. Ej, nu må det lige holde. Nå! Jamen, så slap vi jo af med det politi, jo. Hvis du gemmer dig en bil i en længere... Nå, okay. Fedt, så det vil sige, hvis man kommer ind i en... Fuck nu af. Nå, men så kan vi jo prøve passende at se, om vi kan snige os væk igen. Hver gang man dør forresten, så starter han den der frekvens forfra, hvor han siger, hey, some pictures of fuck you is trying to fuck me, og sådan synes det er lidt mærkeligt. Altså. Men Gage, synes du så, det er pengene værd? Altså, nu koster det jo en del, det her spil her, og nej, jeg synes ikke, det er pengene værd. Ikke nu. Det kan være, at de kan få optimeret sig ud af de fleste fejl, der er, hvilket jeg synes, der er en del. Altså, hvis jeg skulle begynde at spille det her fast, så skulle de i hvert fald optimere den måde, man kører på. Og de skulle også utilgængelige. Jeg kan ikke hurtigt rejse herfra, eller hvad? Det kan jo bare ikke, jeg kan gå ind i toget. Så gør der bare det. Wow. Oh, lag. Hacker de toget engang. Ej, så det lige nøjagtigt ikke ude af rækkevinden. Kør. Tak. Der bliver lidt et mor henne. Det håber jeg ikke er noget imod. Det er bare mig, der er lidt syg på panisk en gang imellem. Men det er også fordi, at sådan bliver man bare, når man spiller computerspil, så bliver man syg på den åbenbart. Åh, shit. Hvad skal jeg så må gå hen her? Her er fedt. Nu løber igennem toget. Eller forsøg at kigge ud på verden. Forresten så oplevede jeg også før, da jeg sad optog, og der lige pludselig crashede spillet bare. Så bare sådan, Watch Dogs holdt op med at fungere. Pff, død. Så er det bare slut. Og det synes jeg eddermame er lidt surt. Fordi jeg sad midt i en mission. Eller jeg sad midt og prøvede at komme ind i en mission. Og det kunne jeg ikke, fordi at det måtte jeg ikke. Sådan er det. Og sådan er det. Så det er også lidt ærgerligt. Kør tog. Tak. Jeg synes, det er meget fedt, man kan hack tog og sådan noget. Så prøv at se, der kom en kæmpe lagspike der. Er du vimmer, mand? Hvad sker der? Sig mig, er toget ved at lette, eller hvad? Hvad fuck, altså? Du kigge på verden udenfor. Det synes jeg er meget fedt, at man kan tage togene og stå og kigge ud og sådan noget. Det synes jeg er lækkert lavet. Men vi kan lige prøve, som det sidste af den her optagelse her. Nu hvor jeg har konkluderet, at Watch Dogs ikke er pengene værd endnu, vil jeg lige gå ind. Ikke sådan der. Jeg vil lige prøve at gå ind i den her menu her. Den her menu, det er den, man skal ind i for at få online kontrakt og alt muligt spændende. Og det er den, spillet beder mig om at gå ind i, så lad os prøve at gå ind i den. Godt, så er vi herinde. Lige nu, der kan vi gå i online hacking. Det vil jeg da gerne. Man kan også... Ja, det er det eneste, vi kan. Lad os gå ind i den. En rivaliserende problemløser i Chicago har scoret nogle informationer, som du skal bruge. Hack problemløsers telefon, stjæl dataen og slip væk, før du bliver fundet. Gør ikke skade problemløseren. De stjålne data er værdiløse, hvis problemløseren kommer til skade. Fedt jo. Den vil jeg gerne. Den vil jeg rigtig gerne. Vil mega gerne. Altså, jeg vil rigtig gerne den mission der. Hold kæft. Ej, jeg ved... hvordan vælger man den? Nå ja, det kan man ikke. Jeg kan dobbeltklikke. Skal ingenting. Tab, enter, space, escape. Så kommer jeg herud til. Hvordan kommer man så ud af den her menu? Escape vil være det naturlige svar. Nej, det er det ikke. Det er heller ikke enter, backspace, musknapper, pil, tast, kontrol, shift, caps lock... Intet virker! Man kan bare ikke komme ud af den menu her! Home, delete, virker den? Nej, heller ikke den. Man kan ikke trykke på noget af det hernede, man kan ikke trykke herop, man kan ikke trykke herop, man kan ikke, altså... Der er bare ingen vej ud! Så er man fanget her! Og så kan man så sidde her og ærge sig over, at man bliver nødt til at trykke control alt delete for at komme ud af spillet. Ene menu, og det er jo meget fedt. Så tak for lort! Vi ses!
Jeg håber, at det her åbner jeres øjne lidt for, om I sidder og sparer sammen til Watch Dogs over, hvad jeg købte, så lige en gang og tjek det her ud, inden I gør det. Men jeg vil prøve at sidde her, så vil jeg prøve at kæmpe lidt for at komme ud af den her bøse menu, for det kan man ikke. Jeg kan gå ind og kigge her og sige, ej, hvad er spændende. Jeg går herop, der kan ikke ske en skid. Jeg kan lukke derovre. Nej, stadig ikke. Dernede, Nixon. Bæksen. Bæksen. Naviger. Ingen. Der er ikke nogen tilbage-knap. Det findes ikke. Du kan simpelthen ikke komme ud af den her menu. Tak fordi I gerne kiggede med. Fuck my life, og vi ses.